Line rank streamingtjenester. Disney Plus. 2. Det er sygt billigt. HBO Max. 4. Jeg synes kun, vi har set Harry Potter. Viaplay eller Discovery Plus. Er det Begge dele. Viaplay eller Discovery Plus? Det er 2 forskellige. Nej, fordi når man vil se... Du kan da ikke bare... Jo, når man skal se reality på Viaplay. Nå, så det er reality? Når man skal se reality på Viaplay, er der så ikke den der køb Discovery Plus? Det kan godt være, at vi også bare skal tage en kategori. Jeg ved ikke så meget. Discovery Plus eller noget andet? Jeg troede, det var den samme. Nej. Okay. Fuck det. Vi går videre. Okay, så hvad? Viaplay, eller sletter vi dem? Jo, nej, okay, så bare sige Viaplay. Viaplay, er det med sport? Jeg kan ikke huske din liste. Nej. Det er den lille park. Nu er det den lille pakke. Det synes jeg er 2. Netflix. Nå, 1. TV2 Play. Ja, hvad? 4 eller 5? Den sidste. Den sidste. Nå, ja. Okay. Det synes jeg er okay.